Vi skal nu se på et fysikforsøg, som vi kalder for kalorimetri. Og formålet, eller hypotesen, det er, at vi skal eftervise den formel, som vi kan se nederst, kalorimeterligningen, som hedder Q er lige med m gange c gange delta t. Og hvad udtrykker den formel egentlig? Den udtrykker, at hvis vi gerne vil finde den energi, som skal til for at opvarme en bestemt masse, et bestemt antal grader, ja, så skal man bruge den her formel her. Og det specifikke stof, det er kendetegnet ved det lille c, som også er med i ligningen. Og det lille c her er for øvrigt den specifikke varmekapacitet. Her der er lidt overvejelser, en lærer altid gør sig. Det springer vi stille og roligt over, men I kan altid selv læse det. For hurtigt at få en lille smule indblik i den terminologi, der bruges, så kan man sige, at det ikke er altid varmekapacitet, som det her, som vi undersøger, har heddet før i gamle dage, der hed det varmefylde. Og det er for øvrigt et rigtig, rigtig godt begreb, for det forklarer lidt om, at det har noget med varme, altså energi, som fylder et eller andet, altså som har en bestemt størrelse. Og man kan sige, at inden for fysik, der har varmelæren, det er et begreb, som ligger ind under det ordnede begreb, som egentlig hedder termodynamik, som er en gren af fysikken. Og der er selvfølgelig lidt forskellige mennesker, som har interesseret sig for det her. En er Joseph Black, og han, uden at komme for meget i dybden på det her, som I også selv kan læse, så beskæftigede han sig med det, vi vel i dag kalder for tilstandsformer i 1761. Han eksperimenterede simpelthen med vand i dets forskellige tilstandsformer, og hvordan at isterninger kunne blive opløst eller smeltet i kogende vand. Og Lavoisier, han arbejdede med det, som man senere hen ville kalde for kalorimetre, altså de indelukker, eller de kar, eller krogsbærer, som I vil se, at jeg vil anvende, hvor at man kan lade nogle termodynamiske processer ske, uden at de udveksler varme med det, vi kalder for omgivelserne. Og det kiggede han på i 1782-1783. Han blev henrettet i guillotinen, men inden da, der arbejdede han lidt sammen med surmatematikeren Laplace, som er til at optale som den franske Newton. Og han er også afbildet på Eiffeltårnet, så nu må lige på nordvestsiden. Men lad os komme lidt i gang med teorien. Her ser vi kalorimeterligningen igen, og da vi arbejder med energi, så måler vi naturligvis den her størrelse Q i joule. Og massen måler vi som altid i kilo. Og delta T, den måler vi i Kelvin. Den kan også godt måles i grader Celsius, fordi at når der er tale om en temperaturforskel, er det ligegyldigt, om vi måler i Kelvin eller i grader Celsius. Det er de to skalaer er proportionale. Og så gemte vi den lille specifikke varmekapacitet C til sidst. Den er specifik med hensyn til kilo og kelvin, kan vi se på enheden. Og det er ret smart. Den findes også i en uspecifik størrelse. Og så benævner man den med et stort C. Og så måles den i joule per kelvin. Lad os lige tale lidt om et lukket system. Nu har jeg jo nævnt det før. Og med et lukket system, der forstår vi, at vi kan se bort fra varmeudveksling med omgivelserne. Det vil sige, at for eksempel den luft, som befinder sig rundt omkring vores bæger, hvor vi vil lave forsøgene i, der vil luften ikke blive omvarmet. Og alt skal blandes perfekt og udveksle energi, når vi har et lukket system. Og det betyder, at hvis vi for eksempel havde en isterning, hvad vi ikke har i forsøget, så hvis vi plumpede den her isterning i,
så skulle den smelte helt, før vi ligesom kan sige, at processen er forløbet. Og så vil 3 naturligvis også indtræde fællestemperaturen. Hvis den ikke helt indtræder, så har man ofte en omrører i de her bæger, vi bruger, så vi er sindssikre på, at vi opnår den her fællestemperatur. Og hvis man sammenfatter de 3 øverste i en fjerde, så kan man skrive det på den her sumform, for summen af alle de indgående energier er lige med 0. Det kan også, man kan også skrive summen ud, hvis man ikke helt ved, hvad en sumtegn er. Og overordnet skal vi fortolke den her række af adderede energier, at den samlede energi i sådan her et logisk system vil være lige med 0. Og det vil sige, at nogle af energierne kan altså være positive, og andre energier kan være negative. Sagt med andre ord, fortegnet bestemmer, om man modtager eller man afgiver energi i de her ligninger. Og for vores vedkommende, så består vores ligning egentlig bare af 2 led. Det er det, vi kan se nederst, nemlig at vi vil blande varmt og koldt vand. For det varme vand, det vil afgive energi til det kolde vand. Og på den måde bliver fortegnene modsat. Og når man så adderer de her 2 varme led, så vil den samlede sum ende op med at blive 0. Derfor holder ligningen. Men den holder ikke, hvis vi ikke har det her lukkede system. For det, så vil der ske også en varmeudveksling fra det varme vand, sandsynligvis det varme vand, til omgivelserne. For det omgivelserne er koldere end det varme vand. Og det vil sige, at vi har også nogle omgivelser med. Ligningen er dermed ikke lige med 0 længere. Den er lige med nogle omgivelser også. For lige at kigge lidt på teorien, vi har jo 3 små forsøg, vi skal lave i dag, så vil vi først blande lige meget koldt og varmt vand. Ligningerne er skrevet op her, og vi kan se, at blander man lige meget koldt og varmt vand, så vil fællestemperaturen være de 2 temperaturer lagt sammen, divideret med 2, altså en gennemsnitstemperatur. Vi vil også begynde at variere netop for at udforske kalorimeterligningen, så vi begynder at variere, hvor meget koldt og varmt vand vi rent faktisk anvender. Og i det her tilfælde her, der vil vi gerne se på, hvor meget temperaturen, fællestemperaturen bliver, efter vi har blandet dobbelt så meget koldt som varmt vand. Og som vi kan se, så bliver det det, vi matematisk set kalder for et vægtet gennemsnit. Hvis jeg skulle være rigtig pædagogisk, så skulle jeg skrive et gange foran TV-temperaturen i udregningen af fællestemperaturen, så man klart kunne have set, at der indgik 2 gange til K og 1 gange til V. Og så dividerer vi naturligvis med 3, når vi har 3 dele af de her temperaturer i gang. Og udregningen bliver så det, vi kalder for et vigtigt gennemsnit inden for statistik. Skal vi fortolke den her kalorimeterligning lidt, så kan man sige, at der er proportionalitet mellem størrelserne. Og som sagt, at vi bruger et vægtet gennemsnit på de indgående størrelser i ligningen. Og for at kunne udføre sådan noget her, så skal man naturligvis have parameterkontrol. Man skal hele tiden have tjek på parametrene, det vil sige de indgående størrelser, som er temperatur og masse, og kun variere en af dem ad gangen. Til slut så ser vi en lille smule på, om vi også kan bruge den her kalorimeterligning, når vi blander andet end væsker. Og vi vil her i det her tilfælde blande et fast stof, en metallod, ned i noget væske, som igen er vand. Og så kommer der naturligvis en lidt mere kompliceret ligning ud af det, og den her gang er det ikke en fælles temperatur, vi ønsker at estimere. Vi ønsker faktisk at estimere den her specifikke varmekapacitet for metallet. Og kigger vi en lille smule på den her ligning her, så kan vi se, at hvis vi laver massen af vandet og massen af løjet lige store, så kan man faktisk få dem til at gå ud af ligningen. Så er den ikke så kompliceret igen, og så er den specifikke varmekapacitet altså lige med den specifikke varmekapacitet for vand gange med
forhold i forhold til temperaturerne. Og det er alligevel en lille smule tankevækkende, at det kan hænge så forholdsvis simpelt sammen. Men det gør det, ikke desto mindre. Og det er også det, som jeg har beskrevet her ned under formlen. Når vi bruger Mabel, så kan vi meget, meget nemt løse de her ligninger. Og hvis man er en lille smule smart, så kan man også oprette funktioner af to variable for at gøre alt det her en lille smule nemmere for sig. Og her har jeg også lige afprøvet funktionen og fundet ud af, at den faktisk virker. Fordi at gennemsnitstemperaturen for noget, der er enten 0 eller 50 grader og blandet sammen, den bliver jo 25 grader. Materiallisten for det første forsøg, det er, at vi skal bruge termometer, kalorimeter, dybkoger, noget vand, en vægt og også nogle forskellige metallodder. Og som I kan se, så er tabelværdierne også listet her. Kalorimeteret ser en lille smule anderledes ud end det på figuren. Og først så blander vi altså lige meget koldt og varmt vand. Og nu skal vi se at lave det her forsøg. Vi er nu klar til at lave det første forsøg i vores kalorimetri-serie. Og den ting vi vil lave, det er at vi vil blande to lige store mængder vand for at komme i gang og undersøge om den formel, som der er beskrevet i teorien, og som vi forholdsvis simpelt kan udlede, om den er rigtig. Allerførst så skal vi altid lige tjekke, at vores termometer, det vil sige vores måleudstyr i det hele taget, fungerer fornuftigt. Vi bruger jo vanierudstyr, og den her lille boks her, den interfacer til min computer, som jeg har vist heroppe på skærmen, så vi kan følge med. Og vi kan se i dag, at jeg har to termometer forbundet, de her to temperaturer, som vi ser her. Og vi kan se, at de ligger nogenlunde tæt på hinanden. Hvis man blander dem lidt rundt hernede i vandet, så vil de sandsynligvis komme, i øjeblikket løber den nedad. Men I kan også se, at den er længere nede i vandet end den anden. Så de vil sandsynligvis nærme sig hinanden, hvis vi får blandet det her vand. Derfor har vi også proppet en lille omrører om i her, i det her bæger her, som vi senere hen vil placere herovre, så vi får mixet vores temperaturer under forsøget hurtigt. Jeg har forberedt en lille smule varmt vand her, som vi vil gøre ekstra varmt lige, når vi skal bruge det. Og jeg har sat en vægt op her, hvor vi kan aflæse, hvor meget vand at vi anvender. Og vi vil jo gerne anvende lige store mængder koldt og varmt vand. Så allerførst så siger vi, at nu har vi tjekket de her termometer. De virker begge to og måler fornuftigt. Nu tager vi og så og hælder noget af det her vand op. Og det vi meget gerne vil hælde op til, det er en masse på 100 gram, så har vi nemlig 100 ml i. Og det her bæger her, polystyrenbæger, det kan have omkring, og det ramte jo nogenlunde fornuftigt, det er fint nok til mig det her. Det kan indeholde omkring 200 ml. Så det er meget fint det her. Vi sætter det nu herover, sætter vores termometer i her, så vi kan måle, og begynder at slynge det her lige smule rundt. Vi kan huske, at vi havde 1049. Lige for at huske det, så kan vi da også lige tage den her og skrive værdien op her. 1049.
eller 149 var det. Lad os lige få skrevet det her. Og det kan være, at vi skal skrive det andet sted. Vi skriver det på tavlen i stedet for. Fordi jeg kan se, at ellers så går det da lidt galt med den her. Og det er sådan set bare for reference. Det er altid godt at få skrevet sine værdier. Så jeg skriver det lige her ved siden af. 149. Yes. Det vi skal nu, det er at, og vi kan se at temperaturen er 13,1. Vi sætter nu den her omrører til. Og den kører lystigt nu. Jeg håber ikke den larmer for meget mikrofonen. Og vi vil nu tage det her bære her. Placere. Og da den ikke har nogen omrører i, så skal vi lige huske at nulstille. Og nu vil vi jo meget gerne have, at den her vand er 100 grader varmt. Så vi tager simpelthen lige og varmer den her en lille smule ekstra. Lige om lidt, så vil den her kande, den vil stå fra, termostaten vil stå fra. Men det vi gør for at være stikken sikker på, at den nu også er 100 grader varm, det er, at vi holder simpelthen kontakten nede. Vi kan jo lige prøve at måle os til lige nu her, hvor varmt der er. Vi lige sætter den fast her. Og vi kan se, at vi har tæt på 100 grader, ikke helt 100 grader. Vi har i øjeblikket forholdsvis tæt på. Hvis vi lige holder den en lille smule nede, uden at få vundet fingre. Det er selvfølgelig noget, som vi normalt siger, det skal du ikke gøre hjemme det her. Så prøver vi lige at se, om vi kan få den en lille smule højere. Det går meget trægt med at få den højere op end 99. 3. Men lad os bare sige, at det er fint nok. Det vi gør så, det er at hive den her op, og vi tager nu og får målt 100 ml op. Vi hælder kogende vand op her. Og prøver at ramme så nøjagtigt som vi kan. Det skal gå en lille smule hurtigt, så at det ikke når at afkøle. Og 163,63, det er fint. Vi hælder nu derover og blander det. Så blev der en lille smule stopning af vores omrører. Og vi kigger nu på temperaturen. 51,8,9. Så snart den begynder at falde igen, så stopper vi. 52,1. Vi stopper for målingen. 52,1. 52,2. Det ser ikke ud til nødvendigvis, at den kommer meget højere. 52,2. Vi tager simpelthen 52,2 som den temperatur, vi tror på, vil være fælles temperaturen. Og de 52,2, det er altså den temperatur, der i øjeblikket er i landingsvandet. Og hermed der er det første lille forsøg, hvor vi blander lige store mængder koldt og varmt vand sammen færdigt. Vi skal nu til at lave forsøget, hvor vi tager dobbelt så meget koldt vand som varmt vand og blander de to ting sammen og finder ud af, hvad fællestemperaturen bliver. Vi er nu klar til det andet forsøg, hvor vi vil variere mængden af koldt og varmt vand. Sådan så ikke vi har lige store mængder for at teste, om vores kalorimeterligning stadigvæk holder. Igen tjekker vi lige op begge vores termometer. De har samme temperatur næsten. I kan se, at de er placeret igen i den her med koldt vand. Vi tager den ene op og
forsøger nu igen at få noget koldt vand op i det her bæger her. Den her gang, der vælger vi en tredjedel, to tredjedel i forhold, så vi forsøger altså at få 140 gram i som masse. Så jeg skal se, om jeg kan ramme 140 gram, som så svarer til 140 milliliter. Og den skal bare pøses lidt op her. Og vi har nu 140,92. Det er fint nok til mig. Vi sætter det herover, propper vores temperaturmåler i og starter omrøringen. Den kører fornuftigt nu. Igen vil vi gerne have noget varmt vand. Vi kan jo lige tjekke, hvor varmt vores vand stadigvæk er. Vi kan se, at vi har en udgangstemperatur på 13,2. Og vores temperatur herovre, den er faldet gevaldigt. Og det er ikke særlig lang tid siden, vi lavede det sidste forsøg. Men et temperaturfald i vand, det foregår hurtigt, hvis vi isolerer det bedre end sådan en elkedel her. Og det her, det er jo som sagt en helt almindelig, standard, billig elkedel, vi bruger. Så vi bliver nødt til at vente en lille smule, før at vi har vores vand op at koge igen. Så vi venter en lille smule. Jeg ser jo også, jeg får et meget godt indblik i, hvor hurtigt vand rent faktisk bliver varmet op i en lille bitte elkedel. Man kan sige, at man gerne vil hurtigt have te eller kaffe, når man skal købe sådan en elkedel her, så er det jo altså med andre ord vigtigt, at der sidder et stort varmelegeme, som kan afgive varme forholdsvis hurtigt. I kan også se, at når den kommer i gang, så sker der også lidt, ikke? Men det kan altså også gøres hurtigere. Det er ikke verdens bedste kæde. Vi ved fra før, at vi nok ikke får den meget højere op end 99,23 stykker. Medmindre vi skal vente meget, meget lang tid. Så det her er fint til os. Vi sikrer os lige, at vores bæger er tomt. Får sat det op. Vi skal lige være sikre på, at vi får nålet massen ud. Det vi skal nu, det er, at vi skal have 70 ml målt op her. Så vi hælder stille og roligt om. Det blev jo en lille bit smule for meget det her, så vi må lige have en lille smule tilbage. Lad os prøve at se, hvad der sker nu. Pænt tæt på 70. Vi hælder vores vand op og blander med det kolde. Og skal nu iagttage igen den størst mulige temperatur, som vi får i forsøget. Og I kan se nu, at den er på 39,6. 39,7. Nu den kommer højere op. Indtil videre er det 39,7, som er den højest målte temperatur. Og jeg tror som ikke, at vi kommer højere op. Nej, nu begynder den faktisk at falde igen. At temperaturen falder skyldes naturligvis, at den varme, der er i det her bæger, kan sådan noget andet jo slippe ud op i toppen for det, at vores bæger er åben. Og det betyder jo meget over nu, at vores vand simpelthen er ved at afkøle, og med tiden vil det få omgivelsernes temperatur. Det behøver vi så jo ikke at vente på. Det her, det færdiggør faktisk delforsøg 2 i vores kalorimetriforsøg. Og det næste, vi skal se på, det er opvarmning af nogle metalmåder. Vi skal nu lave det forsøg, for at vi tager et varmt metalmåde og stopper det ned i noget koldt vand. Og bagefter, så bestemmer vi den fælles temperatur.
Vi er nu kommet til det tredje forsøg, hvor vi vil opvarme et metallod. Og prøve at se, om et metallod, som jo er et fast stof, opfører sig ligesom vores væsker, som vi har målt på før. Og hvis vi tager et helt tilfældigt metal, vi vælger bly, og det gør vi primært fordi, at det passer meget fint hernede lige, ikke? Hvorimod hvis vi havde taget aluminium, husk, de vejer alle sammen 100 gram, men densiteten for bly er væsentligt større end for aluminium. Men I kan godt se, at aluminium passer jo simpelthen ikke ned i, så det er primært årsagen til, at jeg vælger at tage det med højest densitet af de her forskellige metaller. Kunne man også udføre det her forsøg med gasser? Ja, det kunne man godt, og man ville igen have fået kalorimeterligningen til at virke. Men lad os starte med at få målt på det her bly her. Vi måler 200 ml vand op, og vi skal lige huske at nulstille vores vægt. Det var omrøren, vi lige kunne skimte dens vægt, og vi pøser godt med vand i. Vi skal selvfølgelig heller ikke have for meget. Så er vi lige ved at være der. Og det her 201, det er fint nok til mig. Vi snupper den vægt, og vi propper den nu herover, og vi skal have en temperatur. Og vi starter vores omrør. Nu kører vores omrør. Og vi kan se, at temperaturen på temperaturmåler 1 er omkring 13,1 grader, så det er forholdsvis koldt vand. Vi vil nu starte igen vores varmer her, vores elkæde, og denne her gang, der vil vi simpelthen proppe vores løg ned i. Så vi sænker vores løg ned i. Og varmer nu det stille og roligt op. Vi kan lige prøve at få den temperaturføler ned også, så vi nogenlunde ved, hvad temperaturen er dernede. Og I kan se, at den stiger stille og roligt op. Der er ikke så meget vand, som da vi startede med den her indkædet tilbage, så det kommer forholdsvis hurtigt op i temperatur. Så gengæld skal vi huske på, at det kan da godt være, at vores temperatur føler nu, altså vores termometer er kommet godt op i temperatur, men det tager en lille smule længere tid, for at vores blylejr også er varmet igennem. Så vi kan godt lige tage vores temperaturføler op. Den kan ikke blive stegt længere, men vi bliver nødt til lige at varme lidt ekstra på vores blylejr. Så det vi blander nu, det er altså et 200 gram bære varmt vand med et 100 gram tungt blylod. Og vi varmer det som sagt godt og grundigt igennem. Igen, man skal ikke behandle sin elkande på den måde hjemme. Jeg har det simpelthen ikke godt af. Den bliver for varm over for lang tid. Lad os se, om den har fået den korrekte temperatur nu. Det jeg gør, det er i hvert fald, at jeg skynder mig at åbne op, tage løget og skynder mig at placere det herovre. Og så kigger jeg simpelthen på, hvad temperaturen stiger til. Og den stiger op til 14,3, 14,4. Og det ser ud til, at det er 14,4, der ender med at blive den højeste temperatur. Og igen, måler vi længere tid, så vil vandet bare begynde at afkøle til omgivelserne. Ja, afkøle, det kan faktisk godt være, fordi at rumtemperaturen herinde
er højere end 14,4, at vi rent faktisk opvarmer det her kolde vand til rumtemperaturen. Så vi afbryder forsøget og siger simpelthen, at den her fælles temperatur mellem lod og vand, den endte med at blive 14,4 grader. For lige at tjekke, at vores formel eller hypotese, kan vi selvfølgelig også kalde den, er korrekt, så lad os dog lige gentage vores forsøg med et andet materiale. Et af de her to, ikke, enten er en kobber eller anden messing, og jeg tror mest på, at den her, den er kobber. Messing er et blandet produkt, og for det meste en lille smule lysere i det. Der er også kobber i det, men også andre metaller. Men den her kobber, den er, det er et rent stykke metal, og lad os prøve at varme det op. Så det er det først lige her. Vi skal naturligvis have lidt koldt vand igen. Se, vi har en udgangstemperatur på 13,4. Vi skal have lidt koldt vand igen, og vi popper igen 200 ml i her. Som vi kan gøre det. Og så skal jeg lige have lidt trup til. Og det her blev en lille smule for meget, men 201,5. Det kan vi også godt leve med. Vi popper den herover. Vi popper termometeret ned. Og vi starter vores omrør. Som sagt, vores temperatur er 13,5 til udgangspunkt. Og vi skal nu have varmet vores kobberlodder. Vi propper den ned i her og tænder vores varmekæde. Og lad os lige få tjekket også, hvad temperaturen er. Den løber lystigt deroppe af. 84, 88, 90. Som sagt, når vi kommer op på 98 og en lille smule, så skal vi nok ikke regne med, at det går så meget hurtigt. Og jeg har selvfølgelig snydt lidt igen ved at have forvarmet mit bag. Nu slår den fra igen, kan I se. Vi hiver den her op, og vi holder den en lille smule nede, for vi er sikre på, at vi får varmet vores lod rigtig godt op. Og I kan se, at temperatur 1, den er i mellemtiden stedet til 13,6, for det vi simpelthen er ved at varme vores kolde vand op til rumtemperatur. Jeg mærker, det er en lille smule smertefuld nu i min tommelfinger, så det er et spørgsmål om, jeg gider at varme den her meget mere. Jeg skynder mig at tage den op nu og hælde den ned her. Og I kan høre, at jeg skal lige passe på omrøren, så jeg kommer karambolage med den. Jeg kan se, at temperaturen bliver en lille smule højere her, end den gjorde for bly. Alene den årsag, at kobber, det er en bedre varmeleder end bly er. Og 17,2, det er nok det, der ender med at 3 måske, der ender med at blive vores sluttemperatur. Så husk, at vores omgivelsers temperatur herinde er større end de 17. Så derfor siger vi simpelthen bare, at forsøget er slut nu. Det er altså rigtig godt at have en omrører i, for på den måde der får man blandet det varme og det kolde vand meget hurtigt, så man får en præcisere måling af sin temperatur. Blandt andet skal vi jo netop tage os i agt for, at omgivelsestemperaturen herinde er væsentligt højere end de 17 grader, så derfor kan vi ikke bare vente, og ligesom da vi havde en større temperatur på temperaturmåleren, hvor den så faldt til omgivelsestemperaturen, så kan vi ikke vente her til, at den ligesom skal falde til noget, fordi den vil bare lystigt stige, indtil den når op på rumtemperaturen. Yes! Dermed har vi
afsluttet skal vi sige, den tredje del, hvor vi undersøger faste stoffers varmefylde. Som altid kan vi beregne de relative afvigelser, og vi kan gøre det både på temperaturerne, men naturligvis også på de specifikke varmekapaciteter. Og har man glemt tabelværdierne, så har jeg nævnt dem her igen. Og som altid skal du lave en rapport, og her der står lidt om, hvad du skal gøre. Og som sagt er det altid afsnittene databehandling, diskussion og konklusion, som du helt selv skal lave. Skal vi perspektivere lidt til det, vi allerede har gennemgået i kapitlet om energi, så kan man sige, at vi har set en del på nyttevirkningen, og i det her tilfælde går vi ud på, at nyttevirkningen er 100%, det vil sige, at al energien, det får vi rent faktisk udnyttet, som naturligvis er en lille smule utopisk. Og vi kunne godt have set på også den tilførte elektriske energi, som vi bruger i vores elkæde, så kunne vi jo netop have regnet en nyttevirkning ud fra den elektriske energi over til det varme vand i elkæden. Og vi skal huske selvfølgelig, at energiudveksling i lågsystemet er lige med 0. Det er jo det, vi har forudsat. Og der er lige en variable forklaring, hvis I ikke lige kan huske de enkelte variable, som indgår samt deres enhed. Her der er nogle gode spørgsmål til eksamensforberedelse, som du kan tænke en lille smule over. Så er du i hvert fald rigtig godt forberedt. Og er du interesseret yderligere i det her emne, så kan du besøge nogle af de her links her. Ja, det var så alt. Tak fordi du så med.